Jamen, jeg kan ikke forstå, at man kan ramme sit eget bord, når man smasher. Er det mig? Victor, du skyder på vend battet. Du går snart på vend battet, og så går du et skridt tilbage og skyder sådan der. Nej, jeg gør det så. Nu går det lidt på. 4-2. Jeg bruger også. Nej, 4-4. Nu spiller vi til 6. Boom! Jeg filmer her, okay? Rammer det stille. Ej, Rasmus kan være. Nej! Du kan altid 7! Du kan altid. Kom nu, Victor, så skal du også vinde nu. Boom, Ja, det er tændende. Ikke alle de fejlsaver. Ja, det må du ikke. Stop. Opskud. Point til mad. Du gjorde snart. Må den ikke. Om ikke Jeg kan sådan op.